alle sammen. Så er jeg tilbage igen. Vi har ikke haft nogen vlogs i lang tid, men jeg har simpelthen tænkt mig at vlogge igen nu. Fordi jeg tænkte, det kunne være sjovt for jer at følge lidt med os hernede fra Sydafrika, hvad der egentlig sker. Men vi bor lige midlertidigt hos en meget sød dame. Men jeg kunne bare lige hurtigt vise jer rundt, hvor det er, vi egentlig bor. Så det her, det er vores seng. Totalt dejligt sted. Det er altså meget dejligt og meget sådan stille og roligt. Man føler egentlig, at det er egentlig meget privat. Samtidig med, at det er et kæmpe hus, hun har. Så har hun et klaver, som vi ikke har haft i lang tid, så Danny han er selvfølgelig i gang med at spille. Hey, spiller du? Det er virkelig fantastisk klaver, det her. Virkelig? Wow. Det er sådan lidt her, hun har sit meget lækkert køkken, og så er det egentlig bare virkelig stort, højt til loftet, stue, kæmpe flot bord, herude har vi terrasse. Det er totalt sådan dårligt vejr i dag, så nu kan vi virkelig mærke efteråret. Det har regnet hele dagen, og det er sådan lige stoppet, men det kan starte når som helst igen. Så i dag er sådan set lidt en stille dag, også på grund af vejret. Det er lidt kedeligt, regnvejr og skråt. Der plejer at være kæmpe bjerge her om bagved, men det kan jeg vise jer en dag, når det er sol. Måske i morgen eller senere i dag, det klarer op sådan her. Så indtil videre, så har vi fået lidt tid til at arbejde med vores projekter, film, videoer, kommentarer og så videre. Og jeg tænker også senere, at jeg skal ud og svømme, så vi ser, hvad der sker, og tager det stille og roligt. Klokken den er også kun lidt over 11, så vi ser. Så hvordan var det at være ude og bade i regnvejr? Det var faktisk okay, når man var i poolen. Det var også koldt. Så den her har lige købt sådan en lille dåseagtig til mig. Det var meget sødt i sådan en butik, men det kan I se inde på TikTok, fordi vi har lavet en lille TikTok om det. Gå derhen og se den, fordi den er faktisk ret sjov. Jeg skal prøve at finde et eller andet, jeg kan dekorere den med, for det er sådan en ting, man køber, og så skal man selv gøre videre på den. Så lad os se, hvad vi kan finde, som kunne passe til det. Okay, så jeg er inde i en butik, hvor der godt kunne være noget. De er meget søde. Lad os tage dem. Der er alt for mange ting. Sali. Sådan her tror jeg er god. Åh, oh, se lige den her. Ej, den er altså flot. Mit liv da. With love. Sødt altså. Jeg fatter ikke, hvor meget jeg bare elsker sådan nogle her butikker. Kreative butikker, men jeg har lyst til at købe hele butikken. My Creative Bible. Haha! Okay, så nu har jeg fundet en masse ting her fra butikken, og lad os se, hvad for noget jeg vil bruge, og hvad vi ikke vil bruge. Jeg havde de her blomster, men dem tænker jeg at droppe. Så fandt jeg de her, som man putter bag på en mappe. Jeg har først tænkt, at man kunne måske klistre det på, men det bliver simpelthen ikke det. Så fandt jeg simpelthen den her decoupage-stikker, som jeg kommer til at bruge. Det bliver sjovt. Så vil jeg bruge de her slags tape til, som pynt noget, noget dæktape. Knapper det til noget helt andet, til en bukser. En pensel, fordi jeg tænker, at jeg skal have en eller anden af de her malinger, der vil passe til den der. Så enten skal det være denne her. Denne her, den tror jeg ikke, den bliver for blå. Så er der denne her. Den kan også være flot. Eller den. Hjælp. Jeg tror ikke den her. Den her kan jeg godt lide. Den her kunne godt blive lidt for mørk. Jeg tror, det skal være den lyse af dem, fordi den mørke kan godt blive lidt for meget den samme farve. Tag den lys. Så fandt jeg også den her. Det er With Love. Så er vi lige kommet hjem, og jeg har fundet alle tingene frem, så se lige her en gang. Den Daniel har købt til mig. Den er ret plain, så den tror jeg bliver rigtig god at lave en makeover.
Så det her, det var alt for nu, fordi jeg er nødt til at købe noget andet bånd til at putte rundt om, eller et eller andet, som kan fikse det i, hvad skal man kalde det, kanterne deroppe, som jeg viste jer før. Men indtil videre, synes jeg, at det er blevet meget godt, synes ikke? Det ser godt ud. Men er det godt? Virkelig lækker. Det var godt. Det er helt vildt. Hej alle sammen, så er det en ny dag her, og jeg har fået købt noget snor til den her boks. Hvad skal vi kalde den? Krukke? Et eller andet. Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan en. Det bliver sjovt at se, hvordan det kommer til at blive, og whatever. Det går også i gang. Så er vi blevet færdige. Hvad synes I? Det er blevet så god. Og jeg er ret godt tilfreds med det. Det er sjovt at lave sådan noget. Så sætter den her. Så jeg skal tage godt det. Ja. Det er sjovt, fordi hver et stykke, man laver af forskellige ting, man dekorerer og DIY projekt af, det bliver altid så forskelligt, synes jeg. Og det synes jeg er fedt, fordi så har hver en lille ting sin egen charme. Det var lige for vildt det her. Wow. Wow. Prøv lige at se det her altså. Hvor er det bare smukt. Tænk, at Gud har skabt alt det her. Og vi er i hans billede. Gud, han er bare så meget større, end hvad vi lige kan forstå. Tænk, han har skabt hvert et blad, hvert et træ på så mange forskellige måder. Og der er ikke et træ, der er ens. Der er ikke et blad, der er ens. Det er bare, det er vildt at tænke på, at Gud, han er så meget en detaljernes Gud. Det er virkelig stort. Det er som om, det kommer så tæt på, når man virkelig står lige foran månen her. Og så solnedgangen herover og bare kan se de kæmpe bjerge. Åh, alt han har skabt er bare så smukt. See you!